Jeg har været i en meget lang udvælgelsesproces, for jeg synes, der var rigtig mange ting, jeg kunne tage med i dag, men jeg valgte så, at det skulle være en biblioteksbog, fordi jeg er en meget ivrig biblioteksbruger og har været det, fra jeg var helt lille. Det handler om, at jeg selvfølgelig låner bøger, både fagbøger og også skønlitterære bøger, men det handler også om, at jeg bare bruger biblioteket. Jeg kan finde på at sætte mig ned og skrive og sådan noget. Og biblioteket er for mig et udtryk for den, hvad skal man sige med et gammeldags ord, den solidaritetsfølelse, vi har bygget vores danske samfund på. Man kan også kalde det bevidstheden om almenvældet, eller sådan på kristent sprog kan man sige næstekærligheden. Altså den idé om, at de stærkeste skuldre skal bære de tungeste byrder. Det synes jeg er en meget, meget smuk værdi, og jeg mener, at den har manifesteret sig i en lang række bevægelser i Danmark, helt tilbage fra højskolebevægelsen og andelsbevægelsen, men selvfølgelig også fagbevægelsen og kvindebevægelsen. Så det er en værdi, der er meget vigtig for mig, som jeg gerne vil tage med, og som jeg synes manifesterer sig helt konkret i den her biblioteksbog.